Koger sin menstruationskop i madgryden. I love it! Ja. Hvad så, folkens? Så det virker som om, at internettet er gået amok, fordi nogle reality-tv-deltagere sagde, at de altså ikke havde lyst til at date feminister. Så det er de blevet udskammet for ret hårdt, så vidt jeg kan forstå. Og når den slags ting sker, så bør vi alle sammen lige spidse ører og tænke, det virker som om, at der er en gruppe her i samfundet, som slet ikke tåler kritik eller nogen form for negative tilkendegivelser. Og altså i et samfund med fri debat og ytringsfrihed, der er det noget, som vi skal være rigtig meget imod. Alle fortjener kritik. Jeg fortjener kritik. Vores demokrati fortjener kritik. Journalistikken fortjener kritik. Vores uddannelsessystem fortjener kritik. Ytringsfriheden i sig selv fortjener kritik. Og ja, feminister fortjener så sandelig også kritik, fordi at ingen af os kan se os selv, som vi virkelig er. Vi har brug for at få noget feedback udefra. Og vi har i lang tid haft feminister og kvinder som lidt en beskyttet klasse i den her kontekst, og det er simpelthen på tide, at vi holder op med det. Vi skal til at kritisere feministerne på lige fod med alle mulige andre. Så ja, selvfølgelig kan man have som en præference, at man ikke har lyst til at date en feminist. Faktisk så vil jeg sige, at der er ingen, der skal blande sig i, hvad vores præferencer virkelig er. Men lad os lige prøve at se den video en gang, som hele det her postyr er startet med. Er feminist? Det har jeg det lidt stramt med. Det kan jeg også have det rigtig stramt med. At du sådan putter det label på dig selv. Okay, skal jeg passe på nu? Eller sådan? Ja. Tænk så meget postyr over så lidt. Jeg havde faktisk troet, at de ville sige mere om det. De siger jo egentlig bare, at det er ikke noget, de har lyst til. Altså, de har en ikke omkring det. Men også bacheloren Niklas Flyny Mikkelsen har fundet vej til kommentarsporet. Her undskylder og indrømmer han, at han slet ikke vidste, hvad feminist betød. Så skulle du sgu nok ikke have svaret på spørgsmål og lige bedt om en uddybning, før du... Ja. Jeg troede, at begrebet feminist var den kvindelige form for mandsjuvenist. Prøv at høre. Hvis han er så dum, at han tror, at en feminist er den kvindelige udgave af en mandsjuvenist, så burde vi fratage ham hans kørekort, hvis han har sådan et, og hjælpe ham med at binde hans sko. Han er bare i gang med at fortælle historier her, for at lave backpedaling. Han prøver på at finde på historier, sådan så han ikke skal stå til ansvar for det, han faktisk sagde. Men prøv nu at høre her. Selvom at feminist, det betyder, at man går ind for ligestilling mellem kønnene, så kan man så sandelig godt være kritisk omkring feminisme alligevel. For det første, så er det en kæmpe stor fejl og problem, hvis vi begynder udelukkende at forholde os til mennesker og bevægelser på baggrund af deres intentioner. Vi bliver nødt til at kigge på, hvad det er for noget, de faktisk gør. Vi bliver nødt til at kigge på frugterne af deres handlinger, så at sige. Vi bliver nødt til at overveje, hvad det er, de egentlig gør og påvirker omkring dem på længere sigt. Så du kan godt have en god intention. Vi har i øvrigt også love, rammer og regler og andre bevægelser, som har gode hensigter, men som gør frygtelige ting. Så de fortjener en hel masse kritik, og de fortjener så sandelig også, at nogen sådan holder afstand fra dem og alt muligt andet. Og det er helt okay. Så hvad er noget af det, som feminismen kunne have gjort, der betyder, at man ikke har lyst til at være omkring den, eller date en feminist? Her er der, måske det er bare en kommentar i Femina af en journalist, som taler om den her trend på internet, der hedder alene med en mand eller en bjørn. Og her skriver hun: gennem hele vores liv bliver vi fortalt, at vi ikke skal gå alene om aftenen, holde os til veloplyste veje, stige og låse bildøren, så snart vi sætter os ind, tildække os og undlade at vise for meget hud, alt sammen for at undgå den fremmede mand. Det er jo ikke bare den fremmede mand, det er jo nogle specifikke fremmede mænd. I hvert samfund, der er der en lille del af samfundet, som har nogle rigtig, rigtig ærgerlige træk. Blandt mænd, der er det sådan noget, som kunne være voldig og asocial og den slags. Det er nogle andre ting for kvinder. Så når vi prøver på at passe på vores unge kvinder og døtre og søstre og veninder, så er det ikke fordi, at alle mænd er farlige. Tværtimod, altså langt fra, mener jeg. Det er en lille del af samfundet, der er rigtig farlige, og det er faktisk dem, der er ansvarlige for størstedelen af de frygtelige ting, der sker. Så
det, som feminismen så gør, det er, at den generaliserer det her ud, sådan så at alle mænd, altså at kvinder går og tænker, at alle mænd er voldelige og slemme og farlige. Og det er jeg da, altså det tror jeg både jeg og de fleste af mine medmænd er alvorligt træt af. Faktisk så er det sådan, at omkring 1/5 af alle mænd i Danmark, de mener, at ligestilling er gået for langt, og eftersom at feminismen er stort set synonym med ligestilling, så betyder det vel også helt automatisk, at 1/5 af danske mænd synes, at feminister er gået for langt. Og det er jo i sig selv et rigtig godt argument for, at den her udskamning, vi har af de her 2 lidt blanke reality-tv-deltagere på Bachelor, den er fejlslagen. Fordi at rigtig, rigtig mange mænd vil nok tænke sig ekstra godt om, hvis de skulle overveje at date en feminist. Og prøv at forestille dig det engang. Altså, hvis en person går meget op i nogen som helst ting, så i den grad, at de tilkender sig til det som en gruppeidentitet, så vil det have en indflydelse på, hvad du kan med den person, hvem personen er, hvordan dit liv sammen med dem vil være. Og det er sgu da en pissegod indikator for mange ting. Så en feminist kunne for eksempel have tendens til at skyde dig ting i skoen, som du ikke mente. Så hvis du sagde et eller andet, så kunne hun påpege et eller andet strukturel teori eller en stor historisk kontekst, der betyder, at hvis du siger det, så er det et tegn på, at du har mandschauvinistiske træk. Det er en måde, som hun udskammer dig på og gør dig forkert og fjerner din egen autonomi til at vide, hvad du tænker og mener og føler. Så det er en rigtig ubehagelig feature ved feminister generelt. Det kunne også være, at hun havde kæmpe store issues omkring sådan noget som økonomi og fordeling af opgaver imellem. Ja, og det er så sandelig også noget, der kunne skabe store problemer i forholdet down the line. Der er en lang række effekter som feminister, som sådan den ideologiske tilknytning til feminisme kunne have på en kvinde, som vil betyde, at hun ikke var en lige så interessant partner, og det er fuldstændig fair at så vælge kvinder fra på den baggrund. Vi kan alle sammen have vores præferencer i fred, og det er der ikke nogen, der skal blande sig i. Og hvis vi i øvrigt bliver udskammet for dem hele tiden, så kommer vi bare til at holde op med at snakke om dem og gemme dem væk. Så bliver de bare ligesom noget, der ligger under overfladen, og så bliver det først slemt. Så lad os hellere tale om, hvordan tingene i virkeligheden er, i stedet for at prøve på at skamme hinanden til at tie stille.